Så nu skal jeg bare sige velkommen til årets ældrerevy. Så går vi der til igen, til bygningen, der tager vi hen. Stiller op i samlet flok, så amatører vi går amok. Vi har et godt humør, vi har jo sunget for jer før. Syng nu med i rigtig sangen os, når I synger her med os. Så går vi der til igen, til bygningen, her tager vi hen. Vi stiller op i samlet flok, som amatører vi går amok. Vi ved, I har et godt humør, vi har jo sunget for jer før. Syng nu med i rigtig stemmen os, når I synger her med os. Ta-la-la-la-la-la-la. Sådan. Hvor søren må en kone blev af med morgenkaffen? Jeg kommer sgu da nok selv til at gå ud og hente det. Ja. Nå, der er du. Godmorgen. Carlo, hvad ville du i grunden gøre, hvis jeg pludselig gik hen og døde? Det var dog et mærkeligt spørgsmål, Karoline. Men jeg vil naturligvis sove over dig. Jamen, hvor længe? Meget længe, min skat. Jamen, hvorfor? Fordi jeg elsker dig, og det ville være meget smerteligt for mig at miste dig. Derfor. Det var virkelig sødt sagt, min kære Carlo. Vil du gifte dig igen? Nej. Jamen, hvorfor dog ikke? Har du noget imod ægteskabet? Nej, overhovedet ikke. Vi to er da gift. Altså, vil du gifte dig igen? Ja, måske. Men først efter at have sovet meget længe. Ja, så længe som mit liv igen vil begynde at få lidt mening. Ja, så kunne det da godt være. Jamen, vil du så sove sammen med hende i vores seng? Ja, det ville være naturligt, eller hvad? Jamen, vil du så have hendes billede stående på natbordet i stedet for mit? Jeg vil nok have begge billeder stående. Og du ville dyrke sex med hende i vores seng? Ja, det ville det jo nok ende med. Jamen, ville du også spille golf med hende? Ja, hvorfor ikke? Jamen, vil du lade hende bruge mine golfkøller, Carlo? Nej. Jamen, hvorfor dog ikke, Carlo? Ja, fordi hun er venstrehåndet. Hvad siger du? God aften, mine damer og herrer, og rigtig hjertelig velkommen her til Ældrerevyen. Så det er sådan, at vi hvert år holder sådan en lille fest. Hvad er det her lugter af lige nu? Hvad?
Har I fået bad derude? I Køge Nord? Jeg synes, han lugter af klor. Jeg har talt med en mand forleden dag derude, så sagde jeg, hvad er det, der foregår herude på Lyngen? Ja, det er noget lort, sagde han. Og det vil jeg sådan set give ham ret i. Men jeg skulle mødes med Viola her, men hun er ikke kommet. Hun plejer gerne at tage bussen herind, men det kan være, hun er kommet for sent. Viola! Christian Berg! Strøbybussen kørt fra mig. Nej. Ved du, hvordan jeg er kommet herind? Nej da. Med skraldebilen. Med skraldebilen? Jamen, de vil ikke beholde mig. Nå. For du havde ikke sat nogen bajer ud. Nej. Ikke denne gang. Det er sådan, kære publikum. Jeg har sat hende ud til store skrald et par gange. Og så plejer jeg gerne at sætte 2 bajer med. Men de tager sgu kun bajerne hver gang. Men nu har det altså taget hende med denne gang her. Skulle vi synge en lille sang, for jeg synes humøret det er så langt nede her. Jeg ved ikke, de er fra Er det på nulpunktet, hva? Så skal vi hurtigt få det op på dupperne. Nu vil vi lave lidt fællessang. Jeg tror... Nu snakker jeg. Nå. Altså, far og mig. Vi tager først omkvædet, og når I har hørt det en gang, så kan alle synge med. Og vi vil meget gerne, at I synger med. Jeg tror, der er så mange fra Vandløse her. Er de fra Vandløse? Ja. Jeg troede, de var fra Ølbyløn. Nej, de kommer derudefra, men du ved da godt, de ikke noget vand derude. Har de ikke noget vand? Nej, så må Jamen, vi bor jo ude ved Strøby. Så må de sgu da være fra Vandløse. Det må der. Nå ja. Nok om det. Vi kommer ud fra Strøby, fordi der er vi blevet henvist til, og det er det, sangen handler om her. Vi kunne ikke få nogen bolig her i Køge. Sådan var det. Derfor bor vi ude ved stranden nu. Men skal vi lige give dem omkvædet først? Vi tager omkvædet. Ja. Det står forresten i programmet. På side 3. Så der må jeg godt synge med. Gør det noget, hvor man holder til. Gør det noget, hvor man holder til. Jo hej, gør det noget, hvor man holder til. Gør det noget, hvor man holder til. Se hist ude ved stranden, blandt buske og siv. Der bor lillemor og jeg, den dejlige sild. Vi elsker hinanden, til solen går ned. Når blot på det tid, lad os være i fred. For gør det noget, hvor man holder til. Gør det noget, hvor man holder til. Jo hej, gør det noget, hvor man holder til. Gør det noget, hvor man holder til. Se, vi vågnede en morgen, da solen stod op. Vi rakte og strakte den lusede krop. Så kom politiet, stræd os ud på en stus. For volden skulle renses og lenses for lus. Kan vi høre jer? Gør det noget, hvor man holder til. Gør det noget, hvor man holder til. Jo hej, gør det noget, hvor man holder til. Gør det noget, hvor man holder til. Se langt ude imod Strøby, kursen besat. Derude vi kendte et hyggeligt krat. Der bor Christian Børge med snuden så rød. Og han så imod os med en varme og glød. For gør det noget, hvor man holder til. Gør det noget, hvor man holder til. Jo hej, gør det noget, hvor man holder til. Gør det noget, hvor man holder til. Se, nu bor vi derude. Så hyggeligt rart. Hvad er det, den siger, den der? Den skrætter. Nu bor vi derude, så hyggeligt rart. Med et øl og lidt snaps og et stykke med bart. Men op imod sky høres lærkernes sang. Mens nede i græsset, der høres klubflaskens klang. For gør det noget, hvor man holder til. Gør det noget, hvor man holder til. Jo hej, gør det noget, hvor man holder til. Gør det noget, hvor man holder til. Ja, det er lægevagten. Goddag.
fru Hansen, hvis deres mand har det sådan, så vil jeg anbefale, at de giver ham 2 albyltabletter. Og hvis det ikke hjælper, så må de gå til egen læge i morgen tidlig. Kan de ikke give ham dem? Jamen, hvorfor dog ikke? Når er han bevidstløs? Jamen, ved I hvad? Så må de vente, til han vågner af sin bevidstløshed. Og så giver de ham de 2 albyler. Om jeg ikke vil komme på lægebesøg? Nej, altså, fru Hansen. Hvis de vidste, hvor mange der ringer her til konstationen og vil have besøg, så vil de slet ikke forlange det. Men prøv lige nu med de 2 albyler. Og hjælper det så ikke, så ring det igen. Farvel, fru Hansen. Okay. Ja. Jeg synes, det er så høj. Ja, så jeg passer lægevagten for min svoger. Han havde ikke tid, nej. Han skulle ud og spille golf med sine kolleger. Og så spurgte han, om ikke jeg ville passe den. Jo, det er jeg da ikke noget imod. Ja, det er ikke for det. Jeg er ikke læge. Nej, jeg er cykelsmed. Men se, min svoger, han er læge. Og han har altså fortalt nogle artige historier her fra konstationen. Så hvis der skulle være nogle meget sarte sjæle nede i salen, så vil jeg gerne bede dem gå lidt udenfor i 5 minutter. Nej, det tænkte jeg godt på, der er ikke nogen. Nej, men se, nu forleden dag, der kom en mand op, og han klagede over sin kones hørelse. Nå, hvor slemt er det, siger min svoger så. Ja, det ved jeg, siger manden, men hun kan altså ikke høre mig. Nå, jamen, så må vi jo have testet det. Nu går de hjem og stiller dem 10 meter fra og spørger hende om et eller andet. Og kan hun så ikke høre, så gå lidt tættere på, og så bliver de ved, indtil hun hører det. Og så kommer de igen og fortæller mig det. Nå, det gjorde manden, så han kom igen dagen efter. Så sagde min svoger, nå, hvordan gik det så? Jo, sagde manden. Jeg gjorde jo, som det sagde, jeg stillede mig 10 meter fra, og så spurgte jeg, hvad skal vi have til middag? Men jeg fik ikke noget svar. Så gik jeg hen på 7 meter, spurgte igen, heller ikke. Så på 5 meter. Til sidst så stod jeg helt henne ved siden af hende og spurgte, så fik jeg svar. Nå, sagde min svoger, hvad sagde hun så? Ja, det var jo altså lidt pinligt. For hun sagde, for 4. gang mørbræbøf. Ja, en dag, der kom en kone op. Hun var altså så bekymret for sin datter. Jo, for hun havde set hende splitter nøgen sammen med naboens søn. De var i færd med at undersøge hinandens kroppe. Siger min svoger, det skal de da ikke tage så højtideligt. Det er da meget naturligt i deres alder. Siger konen så. Jeg er altså bekymret. Og det er min datters mand også. Ja, så der kom en anden dame op til ham, og ja, hun klagede sådan lidt over hendes mands store sexlyst. Nå, hvordan udarter det? Så siger min svoger så. Jo, siger konen, nu forleden dag, der skulle jeg hente noget hen i fryseren. Og mens jeg stod bøjet der, så kom han faren og trak trusserne af mig der. Nå, siger min svoger. Og jamen, I skal da være glade for jeres aktive sexliv nu i over 70 år. Ja, siger konen så. Men nu er vi blevet forbudt at komme i Føtex. Ja, så forleden dag, der kom en mand op. Ja, han var over 80 år. Han skulle have taget en sædprøve. Nå, siger min svoger så, du får det her glas, og så går du hjem og klarer det, og så kommer du igen i morgen med det.
Og det gjorde manden jo så, og han kom igen dagen efter og gav min svoger glasset. Jamen hvad er det, siger min svoger, der er jo ikke noget i. Nej, siger manden. Jeg prøvede først med højre hånd, og så med venstre hånd, men det lykkedes ikke. Så spurgte jeg min kone, om hun ville hjælpe mig. Ja, det ville hun da gerne. Ja, hun prøvede også både med højre og med venstre hånd. Ja, så prøvede hun med munden. Først med tænderne, og så uden tænderne. Men det lykkedes ikke. Men så kom jeg i tanke om min nabokone. Hun var jo noget yngre. Så jeg gik ind og spurgte, om hun ville hjælpe mig. Ja, det ville hun da godt. Hun prøvede først med højre hånd, og så med venstre hånd. Og så galt mellem knæerne, men det lykkedes altså ikke. Jamen, hvad siger du, sagde min svoger, så var du inde hos naboen? Ja, men lige mig, hvad vi gjorde. Vi kunne ikke få lov af det forbandede glas. Ja, det er lægevagten. Nå, fru Hansen, hvordan går det så med deres mand? Fik de givet ham de 2 albyler? Nå, kunne de ikke give ham dem? Hvorfor dog ikke? Når han vågnede slet ikke af sin bevidstløshed. Og nu mener de, at han er død. Jamen ved de hvad, fru Hansen? Hvis de tror, at deres mand er død, så skal de ikke ringe til lægevagten. Nej, så skal de ringe til bedemanden. Ja, hans nummer, det finder de i telefonbogen under de gule sider. Farvel, fru Hansen. Når byen derinde får lysene på, og arbejdsdagen så småt går i stå, og folk ruller hjem fra dagen, der gik, butiksfolk, kontorfolk og dem fra fabrik, så er jeg med sådan omkring 5:00. Men jeg kører mig altid en omvej, inden jeg skal hjem. Jeg kører mig en tur ned langs med havnen. Jeg må ned og se, hvad der sker. Jeg ved ikke hvorfor. Det er nok bare sådan. Jeg kunne det så. Det er sådan en slags instinkt længsel. Ligesom man er kommet ud af et fængsel og mærker, at nu er man rigtig fri. Sådan har jeg det altid, når dagen er forbi. Man troede jo engang, at alting var så nemt. Dengang, da jeg var dreng, der blev min fremtid bestemt. Det var bare væk, afsted, ud. Og sådan var der så meget. Og så blev jeg bud. Og så blev jeg gift. Og så var det sket. Men nu må jeg nøjes med. Jeg trænger sgu tid. Jeg må ned og lure på havnen. Jeg må ned og kigge rundt og se, hvad der sker. Jeg kan ikke lade være. Der er ikke noget at gøre ved. Og sådan er det altid med sådan noget. Jeg må rundt. Det er ikke det skud ved skude. Det er jo nærmest det hele herude. Der er noget i luften. Der er noget, jeg kan lide. Sådan har jeg det altid, når dagen er forbi. Så sker det jo tit, at man kommer i snak. En giver en historie, og en giver tobak. Ja, sådan uden banderola for stederne af. Det kommer jo lige direkte dernede fra. Så står man der og nyder sit skud. Det er skønt at høre, hvordan verden ser ud. Jeg ser sgu det hele fra havnen. Både Java, Algier og Port Said. Plantager, hajer og alt det ved. Alt det, man altid har ønsket at se. Jeg ser palmer så høje som huse. Jeg kan ligefrem mærke dem suse. Der er ikke de lande, jeg ikke har været i. Jo, jeg er ude på viften, når dagen er forbi. Man ved jo som regel sådan på dato, hvordan og hvornår. At skibene, de sådan kommer og går. Det er sådan et slags skema. Det lærer man snart. Og når der kommer et, så er jeg sådan altid parat med at give dem en hånd, med at lægge dem til. Der er sgu ikke den ting i verden, jeg hellere vil. Jeg står her og venter ved havnen.
og næverne de kribler på en. Jeg kender hver bøje, trodsen skal i, og det der med at fortøje, det kan jeg sgu lide. Det er bare det der at røre ved skibet. Det er ligesom at røre ved livet. Jeg ved ikke hvorfor. Det er nok bare fordi, at sådan føler jeg det altid, når dagen er forbi. Ja, jeg ved sgu godt, at det hele det er skæg. Men alt det der mig, der er der altid en væg. Og det er noget, man indser, som tiden går. Jeg ved sgu godt, at min plads, det er her, hvor jeg står. Og sådan er livet for flere end for mig. Men jeg er ikke bitter. Nej, nej. Jeg kører mig en tur langs med havnen. Hver aften, når klokken den er 5. Jeg kører mig den tur, jeg holder af. Den eneste tur, jeg har råd til at tage. Derude bag ved molen, der ligger livet, verden og solen. Men hvem i denne verden får alt, hvad han kan lide? Sådan tænker jeg altid, når dagen er forbi. Når den allerede så mange dage. Fru Knudsen! Fru Knudsen! Ja. Biskoppen kaldte. Ja, nu skal de se, fru Knudsen. Nu, Ja, altså, fru Knudsen. Nu om lidt, så får jeg besøg af 3 af mine skolekammerater. Ja. Og vi skal fejre 50-året for vores afslutning. Og så var det, jeg ville spørge dem, fru Knudsen, om de ville være med at modtage dem. For eksempel når først at tage deres overtøj, og senere servere et glas champagne. Ved I det, fru Knudsen? Det skal jeg nok, biskop. Tak for det. Så små de bare ud i køkkenet igen. Fru Knudsen. Nej, goddag og velkommen til. Goddag og velkommen. Det og velkommen. Jo, tak for det. Nu skal I se, fru Knudsen, hun tager noget overtøj af. Det var vel nok hyggeligt. Her bor du da godt. Ja, som endt. Man har meget plads, ikke? Det er der Nej, det jo. gjorde vi da heller ikke. Hej, det er længe siden. Hej. Ja, det er længe siden. Jamen, det var da også så hyggeligt, at vi kunne mødes her i min ringe bolig. Jeg synes, Efter 50 år. det ser helt rimeligt ud, din bolig her. Jeg synes da også, han ser ud til. Det må jeg da sige. Ja, når jeg sådan ser på, så tror jeg da også, at vi alle 4 har klaret os hæderligt i livet. Jo, det har vi da. Jamen, jeg synes, I skulle sætte jer hen ved bordet, så får vi nok et glas champagne. Ja, tak. Nå, det er ikke Kirkebladet, du læser hele tiden, kan jeg se. Det er da lidt andet. Er det biskoppen, der læser sådan? Ja, det tror jeg, det er. Nå. Nu skal jeg. Ja. Hvis ikke det er fru Knudsen. Fru Knudsen. Ja. Tak. Nå, ja. Ja. Der er lidt til børnene. Nej, det ser dejligt ud. Skal vi have champagne? Nej. Er det fordi, det er 50 år? Ja, så er det. Ui. Kun. Ja. Ja. Tak. Ja, vi har det godt så. Ja, må ikke. Det ser da Det ud til, er da om det er råd dejligt. til Ja. at... Ja. Hvad sker der? Ja, jeg ved ikke. Jeg synes, at Værsgo. det kommer der lidt Tak. tæt på. Jamen, skål da, og Ja, skål. velkommen til. Skål. Skål. Det var hyggeligt at se jer igen. Ja, i lige måde. Skål, ja. Ja, det var da dejligt efter sådan en lang tur. Ja, det var. Ja, men nu synes jeg da faktisk, at vi skulle prøve, om vi kunne høre lidt om, hvad der
I har oplevet igennem livet, men... Ja, for min del var det jo bankvejen, der trak. Og ja, jeg endte da så direktør i Nationalbanken, inden jeg gik på pension. Det er da ikke så rigtigt. Ja, og min karriere er måske kendt af de fleste af jer. For når man vælger et liv i politik, ja, så vælger man jo et liv i det offentlige rum. Det er så sandt. Ja, og som I måske tit har set, så kan I opleve mig både i aviser og radio. Og jeg har selvfølgelig også været i fjernsynet. Ja, det har vi set. Ja. Ja, for mit vedkommende, så gik jeg jo kirkens vej. Ja, det tror jeg. Ja, jeg endte som biskop. Det var godt gået. Ja, og jeg har da også haft det godt, men som alle andre, så har I vel også slået en lille skæver der ind imellem. Nej. Men er det her lille sluttede selskab, skulle vi så ikke betro os lidt til hinanden? Er det godt? Jo, bare sådan en lille smule. Ja, jeg kan da godt indrømme, at for en hel del år siden, under den store pengeombytningssag, ja, det kan I godt huske. Ja, Jo. Ja. Der fik jeg der fingre i 1,5 million kroner udenom statskassen. Tak. Og det er jo et beløb, som supplerer min i forvejen ret god pension. Helt godt. Ja, tak. Det må jeg nok sige. Lyder da Men det er sådan lidt. Ja. Hvad med jer andre? Jeg må vel også hellere lægge kortene på bordet. Og erklære, at jeg har ikke levet lige så ihærdigt, som jeg gav udtryk for. Jeg har da ved mange lejligheder ladet skatteborgerne betale min private gæld. Og det er ikke alene min, men det er også min families rejser. Ja. Og jeg har da også holdt nogle store fester med dyre vin, som jeg har skrevet på repræsentationskontoen. Så Det bliver da værd. ja. Ja, de politikere. Men må ikke jeg uden at være af det, har været en god lærermester for Brikstofte. Det må jeg. Det. Men hvad med dig, biskop? Du har da ikke lavet nogen narrestreger. Det har du. Nej, absolut ikke. Nej, det kunne vi heller ikke tænke os. Og ja, selvfølgelig skal jeg være ærlig, så har jeg vel også syndet lidt. Ja, jeg ved ikke, om I lå mærke til fru Knudsen, som gik her og hjalp til. Jo, må ikke. Tak. Det er Kordegnens kone. Nå. Ja, og jeg må nok indrømme, jeg har jo nok bedraget Kordegnen et par gange. Men hvad med dig, Ellen? Hvad kan du bidrage med til? Jo, jeg har levet et stille og roligt liv, men jeg synes da lige, vi skal sige skål, inden jeg fortæller om mit. Ja, det synes jeg. Skål. Skål. Jo, nu skal I høre. I går, der blev jeg ringet op af redaktøren for Ekstrabladet, og jeg fik tilbudt et nyt job. Så nu må I faktisk have mig undskyldt, men jeg skal på arbejdet. Allerede? Ja, for jeg skal nå at skrive 3 afslørende artikler inden deadline. Så Hvad er det for en, den der? Det ved jeg ikke, hvad det er for en. Den er pæn. Ja, det er en pæn, ja. Og sikken en. Ja, hvem har sådan en? Ja, lad os nu lave det, vi skal, ikke? Det, Nå. Ja, var det ikke her, du sagde, at vi kunne tjene nogle penge? Eller hvad var det, du sagde? Var det ikke herude? Det kan jeg ikke rigtig forstå det her, fordi Jeg ved ikke, hvor den... det er da ikke Køgehavn, det her. Er det? Jo, det skulle da gerne være, det, ja. Hvad fanden det er det skæve tårn i Pisa, der står der? Ja, det må man nok sige. Nå. Ja. Nå, men vi prøver at se, om vi kan tjene lidt på øre her, eller på kroner. Og jeg tænkte på, hvis nu folk smider mønter op, så kan jeg sedler, de slår ikke så hårdt, ikke? Ja. Vi tager lige et nummer her. Han er nemlig lige blevet fyret, den unge mand her. Ja, fra vaskeriet. Ja, det er bare løgn. Han var opvasker ude på Lyngens Bodega. Ja.
Men nu har de fået en helvedesbunke opvaskemaskiner, der står derude, vaskemaskiner. Teknologien tager mange jobs. Det gør de. Ja. Er vi klar? Ja, vi tager den der med Ja. Olga. Olga, ja. Ja. Lej, ja, lej, la, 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 lej. For glade vi går sang og synger på vores melodi. Nede ved havnen vi synger fra morgen til dag forbi. Så lyt til de glade stemmer, for der på vej. Fuglene synger på hver en kvist, Og Olga, hun tager sig en twist. Ja. Fuglene synger på hver en kvist, Og Olga, hun tager sig en twist. Kom så! Ta-da-lej, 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 la-la-la-la-lej. For når det så bliver aften, Vi dulmer den trætte krop. Så bliver der stemning på krogen, når pilserne de trækkes op. Så lyt til de glade stemmer, for der på vej. fuglene synger på hver en kvist. Og Tag sig en twist. hvem var du sagde? Fuglene synger på hver en kvist. Og krumand, han tager sig en twist. Ja, kom så! Så vandrer vi hjemad til konen, og ungerne, Lisbeth og Kaj. De råber jo alle på farmen. Er der penge til mig og til mig? Så lyt til de glade stemmer, for der på vej. Fuglene synger på hver en kvist, og lillemor, hun tager sig en twist. Fuglene synger på hver en kvist, og lillemor, hun tager sig en twist. Kom så! For glade vi går sang og synger over vores melodi. For nede på havnen vi synger fra morgen til dag forbi. Så lyt til de glade stemmer, for der på vej. Fuglene synger på hver en kvist, og krumand han tager sig en twist. Så ikke så Olga den her. Fuglene synger på hver en kvist, og Olga, hun tager sig en twist. Ja! Tak skal I have. Der står gentleman der. Der tror jeg, Søren, jeg går ind. Først til den, der skal jeg. Der kan jeg sgu da ikke, før jeg har låset op. Den vil sgu da ikke. Så, den der, den skal sgu nu. Der var den. Var det godt. Hvor Søren da. Ej, er der ingen toiletter her i Køge? Jo, der er Søren med der står hende. Der går jeg ind. Var det godt. Det var da også frygteligt, som den binder den dør. Nå, den er nok ikke blevet slævet ordentligt af der. Nej. Var det godt. Hvad laver du? Nok det samme som dig. Må jeg komme over til dig? Ja, det afhænger sandelig af, hvad du vil. Nå, ja. Ja, jeg vil jo bare hilse på dig og hygge mig lidt sammen med dig. Ja, vi kender jo slet ikke hinanden. Nå, du ønsker måske slet ikke mit besøg? Jeg vil jo nok foretrække et andet sted, når nu det er første gang. Nej, altså ved du hvad? Det duer altså ikke det her. Jeg bliver hele tiden forstyrret af en idiot inde på det andet toilet. Han bliver ved med at blande sig i, når vi snakker. Så ved du hvad? Jeg ringer af, og så kommer jeg over til dig. Og så kan vi sludre, for det her, det går ikke. Men farvel så længe. Vi ses. Hej, hej.
Ja, det var så slut på første afdeling. Og nu bliver der et kvarters pause, hvor I kan benytte toiletterne, hvis det er. Men gør man nu en tjeneste, lad nu være at bruge mobiltelefonen derude. Og man ved jo aldrig, hvad der sker. Ja, så går vi til den igen. Er I færdige med at drikke kaffe? Se, nu tror I nok alle sammen, at jeg skal ud og sejle med færgen til Bornholm, men det skal jeg ikke. Nej, for jeg har nemlig sejlet min sidste tur. Nej, jeg havde tænkt mig, at jeg ville berette lidt om en tur, jeg havde sidste år. Der blev jeg nemlig inviteret til Tahiti med styrmand Mor. Har I lyst til at høre om det? Okay, må vi få et forspil lige? Nu er det sådan, jeg fører dagbog. På et fagforeningsbal i fjor traf jeg på en styrmand, som hed Mor. Efter ballet skulle vi følges ad, og jeg sagde, ved du hvad? De varme lande, dem er jeg bidt i. Jeg vil så gerne ned og se Tahiti. Så sagde styrmanden, kom med mig. Jeg skal i aften netop samme vej. Du kan tage plads i kahytten, så kan du gratis slippe over pytten. Og før jeg vidste, at det spor, der var jeg altså blevet bragt ombord.
Mor, han sagde til mig, lille skat, hold dig i kahytten dag og nat, for ingen må se, jeg har en pige med. Gå derfor hen og gem dig ned. Der lød en tuden, så lettede skuden. Jeg sagde farvel til Danmark gennem rude. Et sidste blik på det danske land. Så stod jeg ret og sang, du danske mand. Så sagde styrmanden bange, du kan vel andet end at synge sange. Det blev så flot, at jeg sagde, åh, det har jeg aldrig spekuleret på. 4 dage efter spurgte jeg, tror du snart Tahiti nærmer sig? Mor, han svarede med tålmodighed, når du sikkert snart dernede. Så med Tahiti i tanken blev jeg fortrolig med min styrmandspjanken. For når man sidder på det dybe vand, forstår man styrmænds tankegang på land. Der er så trist på Atlanten, at man kunne blive forelsket i sektanten. Men det var heldigt for styrmand mor. Han havde frisk forsyning med ombord. Så en dag forgæves ventede jeg på, at mor han skulle vise sig. Pludselig stod der en kaptajn og sagde, hvem er du? Hvor er du fra? Hvad gør du her på min stolte skude? Jeg svarede lige på nippen til at tude, til med styrmand mor. Så sagde kaptajnen, ved du hvad jeg tror? Du er en dum lille fregne, hvis du tror, du kommer nogen vegne. Hvem dalen tror du sejler med? Det her er færgen Grenaa Hundested. Så er det godt, du. Og noget sladder. Ja, det er også noget mærkeligt noget med det spiritus. Når man har fået den første bajer, så har man det så godt. Når man har fået nummer 4, så bliver man 10 år yngre. Men når man har fået nummer 15, ja, så er man så ung, så man kun kan kravle. Ja, nu forleden dag, så var jeg til et fint selskab. Og der var en enkefru Olsen med. Lige pludselig under middagen, så ryger hendes gebis ud på bordet, det var knække. Hvad skulle hun dog gøre? Men til alt her, så var der en over på den anden side af bordet, der havde set det. Og lige så diskret, så kom der et lommetørklæde fyldt med gebisser om til fru Olsen. Så hun sad og prøvede nogle stykker, og så fandt hun endelig et, der passede hende, og så gik middagen fint. Ja, da så middagen var færdig, og de gik ud til kaffen, så satte fru Olsen sig hen til sin redningsmand og sagde, nej, det var jo nok godt, de reddede min middag. Jeg går da ud fra, at de er tandteknikere. Nej, siger han, jeg graver op på kirkegården. Men så nu skal jeg ind hos lillemor og have lidt mad. Men Søren har jo slet ikke nogen. Det er mærkeligt, for jeg plejer altid hver fredag, når jeg kommer fra arbejde, at få min yndlingsret, nemlig bøf med løg. Nå, jamen det kan da godt være, hun er ude i køkkenet og laver det til. Hej skat, er du ved at lave min bøf med løg? Du får ikke bøf med løg i dag.
Nå, hvorfor dog ikke det, skal? For det er opdaget, at du har bedraget mig. Bedrage dig? Hvad er dog det for noget sludder? Jo, i dag, da jeg ryddede op på dit skrivebord, der fandt jeg de 3 regninger. Nå. En ring 600 kroner. Og en ring 650 kroner. En oppudsning 350 kroner. Ja, det beviser, at du har en anden kvinde, som du har givet 2 ringe. Og så har du også fået en oppudsning på hende. Nej, min elskede, du tager fuldstændig fejl. Det her, det er 2 bilringen og en oppudsning af vores nye bil. Næh, har du købt en ny bil? Ja, det kan du tro. En smart lille rød sportsvogn, som vi skal køre i hver weekend. Men de 2 dæk, de trængte altså til at blive skiftet ud. Og det er regningerne, som du har misforstået. Nej, det lyder vel nok dejligt. Og ved du hvad? Nu skal du få din bøf med løg. Tak for det, min skat. Ja, nu får jeg jo nok bøf med løg. Men hvor fanden får jeg en rød sportsvogn fra? Har I hørt om den berømte ældrebombe? Det er mig. Jeg tilstår, jeg er en frygtelig en. Om få år sidder jeg på min flade rumpe og en kæmpe klods om alle jeres ben. Jeg bliver også kaldt en pukkel og en byrde. Jeg er en af de her frygtelige nogen, der vil ødelægge det hele og fordyre det for den kommende generation. Det er så flovt at være en underskudsforretning. Det er ikke så rart at gå rundt og vide, at hvis man havde været en landbrugsdyrbesætning, så var man for længst blevet bragt til slagteriet. Førhen blev vi jo nærmest sparket ud af arbejdsmarkedet. Nu må vi ældre byrder knokle til vi styrter. For de må jo motivere os til at blive på vores job, ved at gå rundt og genere os for den dag, vi holder op. Det er da klart, at de må spare på alle os gamle krykhusarer, og de blinde, og de døve, og alle de andre nasserøve. For de må jo motiveres til at blive deres egen velfærdsmodel, så det bliver noget med at finansiere det, de har brug for selv. Det er også noget tis, at de skal betale til mit gebis, fordi jeg har betalt til deres vuggestue. Så jeg siger undskyld, at jeg er her lidt endnu. Vi skal til at leve lidt mere asketisk. Madudbringning, det bliver noget med at trække lod. Eller måske skulle vi gå frem sådan rent alfabetisk. Så er der mad, men kun til dem fra A til J. Så må dem fra K til Å nøjes med at sidde og kigge på til næste måned, hvor det bliver deres tur til at få. Vi sidder gerne med tomme lommer, uden noget på stegepanden, hvis vi kan hjælpe vores efterkommere til at lure lidt ud i bestanden. For staten skal for pokker vel ikke sætte sig i bundløs gæld for at betale mit brillestel. Det kan jeg da købe selv. Og den kommende generation skal ikke udskyde Femerbroen, fordi sådan nogle gamle nogen skal have specialindlæg i skoen. Og rækken af rollator vil gå herfra og til ækvator, hvis vi alle fik, hvad vi skulle bruge. Så jeg siger undskyld, at jeg er her lidt endnu. Hvad skal vi så gøre for ikke at ligge til byrde? Skal vi gå ud og lege i trafikken? Eller gå en tur i parken
og lad os myrde. Ja, det vil da pynte lidt på statistikken. Når de lægger deres budgetter, må det blive en prioritering mellem mine gigtabletter og en kælder til parkering. Man kan ikke få hele balladen. Ikke i pose og i sæk. Så de bygger Ørestaden og skærer hjemmehjælpen væk. Hvis de skal vedligeholde sådan et affældigt gammelt fjols, så bliver der ikke råd til Rols og en motorvej til Mols. Hvad med at indføre sådan en præmie for at skrotte sin gamle bil? Hvad med noget i samme stil, hvis bedstesmor skulle blive senil? I det store regnestykke står jeg i vejen for jeres lykke. Så nu er det ikke noget, jeg siger for at true. Men altså, undskyld, at jeg bliver her lidt endnu. Om jeg skal gå i hundene, eller protestere, eller rejse mig og protestere, ja, det er det, man aldrig kan vide med en bombe. Hvor længe vil den tikke? Før den eksploderer. Hallo, mand, jeg sidder herovre. Det er også her, kassen er. En gang til. Det er herovre, kassen er. Nå, der! Det må du sgu undskylde. Der er vådt. Hænderne op, men det har jeg jo sagt en gang. Undskyld, men det er mit første røveri. Derfor siger jeg, livet eller pengene. Jamen altså, alt for lat. Her i banken har vi stor erfaring, så de kan roligt fortælle mig, hvad de ønsker. Ja, altså pengene i små nummererede sedler. Ja, undskyld, jeg nu blander mig igen, men de mener vel unummererede sedler. Gør det? Nå ja, naturligvis unummererede. Ja, nu kan man jo selvfølgelig sige, at alle sedler er nummereret. Så det, de i virkeligheden ønsker, de må ikke være fortløbende. Hvorfor? Ja, fordi så kan man jo ikke spore dem, når de begynder at bruge af dem. Nej, hvor smart. Så giv mig nogle af de fortløbende. Ufortløbende. Men nu er der selvfølgelig det at sige til det. Det er mest i forbindelse med kidnapning, at man bruger den slags ufortløbende sedler. Det er ikke en normal fremgangsmåde ved et røveri. Nu må de altså mig undskylde. Men ved I hvad? Jeg har altså en lille smule travlt. Bevares. Jeg tænkte bare, at da det er deres første røveri, så vil de vel godt have, at det går rigtigt til. Jeg vil bare have nogle penge! Ja, hvem vil ikke det? Men de burde have øvet dem lidt først. Røveri er ikke noget, man sjusker med. Jeg ved det godt, men vil det nu ikke være rart? Giv mig de penge. Nu! Nu begynder de igen. Sådan ville en røver med respekt for sig selv aldrig sige. Hvad fanden ville han så sige? Han ville sige noget i retning af hyt med skejserne, eller så er det her med skejserne. Sådan noget i den retning. Vil det være i orden med stammerstakajserne? Nå ja, det kan bruges, men det er ikke videre originalt. Så stammerstakajserne! Så gerne. Hvor mange? Hvor mange? Så mange som muligt, for fanden da. Jamen før ville de jo kun have små sedler. Ja, de må det hele. Ruberstup, men skynd dem for himlens skyld, min taxa venter. Taxa? Jamen, de har da ikke tænkt dem at flygte i en taxa. Pengene nu, hører de. Penge. Godt, så ræk mig deres pose. Min pose? Hvad mener de med det?
Ja, de har vel en pose? Nej, det ved Gud, jeg ikke har. Jeg har mine lommer. Nej, ved de nu hvad? De kan jo træffe og tabe halvdelen. Jeg er ligeglad, om jeg taber det hele, men nu vil jeg altså have de penge. Ved de hvad? Hvis de er ligeglade, om de taber det hele, hvorfor begår de så i det hele taget røveri? Ja, det ved jeg sgu snart heller ikke. Nej, vel, men nu skal de se, nu henter jeg en skal ikke hente nogen pose. pose. Nej. Ikke noget med det der. Jamen, vil de da ikke have nogen penge? Jamen, det er nemlig ikke mine penge, det er bankens. Jeg er ligeglad, altså det er julemandens. For helvede, det gjorde godt. Vil de slet ikke have nogen penge? Ikke så meget som en øre. Vil de ikke bare have til taxaen? Nej, siger jeg jo. Så et lille lån da. Nej, jo forresten. Giv mig et lån på 30.000. Er det okay? Naturligvis til 20% i rente. 20% i rente, det er sgu oprørende. Jeg klager til ombudsmanden. Det er Jamen, lige, hvad det jeg er jo, som jeg siger, vi har stor erfaring med røveri her i Ja, banken. det har jeg sgu opdaget. Jeg har lige været ude at sejle med en af de der nye Bornholmer-færger der. Og jeg kan godt love jer for, at det var en fugtig tur. Jeg stod og lænede mig over reglingen, da alle bølgerne på, jeg tror de var mere end 10 meter høje, skovlede lige ind i hovedet på mig. Og så kom kaptajnen hen og sagde til mig, ja, siger han så, havet, det viser tænder i aften, sagde han så. Ja, sagde jeg så, og det er mine, sagde jeg så. Jeg elsker at forstå, jeg elsker at samle på menukort, så jeg har taget menukortet med fra færgen der. Og når jeg så står og ser her på alle de der fine ting, der står under øl, vin og spirituoser, så kommer jeg til at tænke på den gang, da vi havde spritruterne. Kan I huske det? Ja, du kan godt huske det, det kan jeg godt, ja. Det var den gang, vi sejlede over Øresunds natdunkle blå. Ved du hvad, jeg har en lille sang om den. Skal vi ikke høre den? Hvad siger I? Ja, det gør vi så. Herr kapelmester, er det klar? Natten breder sine vinger, færgen fra Malmø skal hjem og i seng. Jeg skal med, jeg er lidt slinger, for jeg er nemlig en rask gammel dreng. Her går ingenting til spilde, snapsen er billig, og heleren skal gå. Mens vi sejler på det stille, dejlige Øresunds natdunkle blå. Ja, heleren skal gå på Øresunds blå. Hiv op og lad gå, hæld brændevin på. Her har snapsen bæret fred, skatten var bandlyst hos gutter ombord. Her var fred for Larsen ledet, her fik han aldrig indført et ord. Her har jeg haft 3 promille, højere lykke kan ingen vel nå. Mens vi sejler på det stille, dejlige Øresunds natdunkle blå. Vi napper os en, vi går nemlig til en. Vi stiger mod vinden, men vi kan ikke se en. Her har jeg set gamle tanter, der havde fået sprit og sagde mærkelige ord. Her har jeg set elefanter, skønt at de sagde, der var ingen ombord. Jeg har set en krokodille, den stod jeg troligt og passede på. Mens vi sejler på det stille, dejlige natdunkle Øresunds blå. Der står en kanin. Hvad fanden, der er et helt dusin. De røde og blå.
og de har natdragter på. Men desværre, gamle drenge, hører jeg nu, at det hele er slut. Der bliver sagt, at ingen længe er det forbi med den billige sprut. Der forlad en tårer trille. Nu skal vi aldrig have brænder der på. Mens vi sejler på det stille, dejlige natdunkle Øresundsblå. Nu kommer der skat, og så er det nat. Konjak og vin. Farvel, min kanin. Ja, Sofie og mig, vi har lige været til et meget spændende møde med Poul Nyrup. Men nu skal vi tilbage til plejehjemmet. Men hvor søren er Sofie? Sofie! Sofie, kom nu! Kom nu! Sofie! Amalie, du skal komme med det rigtige stikord. Og hvis du ikke kan huske det, så kan du jo finde teksten i frem fra din taske. Nå, ja, der er der noget her. En pakke smør til Louise, og en stor, fed cigar til Frede. Ej, det er da helt forkert. Det er da indkøbssedlen over til Vika-markedet. Jeg må have noget andet. Nå, her er noget. Det ser da farligt ud. Der er der meget. Hvor skal man dog starte? Sofie, kom nu! Altså, søde Amalie, du må have en anden tekst. Du kan selv se her. Mit stikord fra dig skal være: jamen, du ved godt, vi skal følges ad. Der er så mange voldtægtsmænd og tasketyve, vi skal passe på. Men hvad synes du om Poul Nyrup, Sofie? Altså, Sofie, du må have en helt anden tekst, end den, jeg har. For i min tekst, der er stikordet altså: Sofie, kom nu. Du kan selv se, det står der. Jamen, det kan jeg da godt se. Ja, og nu er det så først, du skal komme med det der med voldtægtsmændene. Så altså, det der med den tekst, du siger, kan du ikke læse? Jamen, jeg kan sgu huske det. Nej, men det er jo også derfor, Sofie, at du skal læse det. Jamen, jeg har jo læst. Du ved godt, instruktøren, han har rettet på det manuskript lige til i fredags. Ja, det vil jeg så give dig ret i. Ja. Og det får han altså også at vide en anden gang, og nu gider vi ikke det retteri hele tiden. Nej, det gør vi ikke. Nej. Er det så dig, der skal sige noget der? Ja, nu skal jeg så sige, nej, ved du nu hvad, kære Sofie? Du springer i teksten. Men lad os så sige det. Hvad synes du om Poul Nyrup, Sofie? Jo, jeg har da oplevet Nyrup i hans storhedstid. Så der var han jo blandt andet på besøg ude på vores plejehjem. Ja. Jo. Og så gik han jo rundt og hilste på de forskellige. Ja. Jo, og så hilste han jo også på gamle fru Hansen. Og så siger han til gamle fru Hansen: ved du, hvem jeg er? Nå, og hvad svarede gamle fru Hansen så? Ja, hun svarede med det samme: nej, ved du hvad? Men du kan spørge forstanderinden, for hun ved, hvem vi er. Er du så med, Sofie? Så kan vi måske gå videre. Ja, det kan vi da godt, og håbe på det bedste. Se, her står: ifølge min tekst skal jeg nu sige. Jeg mindes også dengang min mand, han sad i Køge byråd. Den aften i hver måned, hvor der var byrådsmøde, der havde jeg en friaften. Det var en dejlig tid, og vi var kun uvenner én gang i den tid. Korrekt, Sofie. Ja. Og hvad blev I så uvenner over? Det kan jeg godt sige dig. Han kom for tidligt hjem fra byrådsmødet. Men nu skal du høre, Amalie. Vi springer bare lidt i teksten igen.
Jeg vil spørge dig om, ved du, hvad et Fata Morgana det er for noget mærkeligt noget? Et Fata Morgana. Det er noget, instruktøren har skrevet ind her. Et Fata Morgana. Ja, Fata Morgana. Ved du hvad, Sofie? Det kunne han altså godt have forklaret os, inden han havde skrevet det ind i teksten. Ja, hvor du ved det ikke, vel? Nej, nu skal jeg ikke, nok Sofie. fortælle dig lidt om det. Nå. Se, jeg havde et i går. Ja. Jeg sidder der over middag og slumrer i min stol. Ja. Og så ser jeg lige pludselig Pia Kjærsgaard. Ej. Hun står med en tallerken, hvorpå der ligger en ældrecheck. Ej. Og da jeg vågner, så står der bare en tallerken. Ja. Ja, Sofie. Det har man ud af at arbejde hele livet. En tom tallerken. Så nu kan vi jo så godt fortsætte med det, vi skulle have lært udenad, kan jeg se. Tror du Ja, jeg har konstateret, at når du sidder hjemme på plejehjemmet, så sidder du bare hver dag og ser sport i fjernsynet. Nu spørger jeg dig bare, Amalie, hvad for en sportsgren kan du bedst lide? Ja, jeg er jo sådan let til det hele. Er du? Ja, jeg kan godt lide cykling og svømning og gymnastik. Nej, nu skal jeg betro dig noget, søde Amalie. Da jeg var ung, der blev jeg kvindelig mester i Køge. Det må da have været kagerullekastning. Ved du hvad, Amalie, nu stopper du. Du skal holde dig til teksten. Nå, okay. Nej, det var ikke i kagerullekast. Nej, det var i sidespring. Jeg havde 3 sidespring på 34 minutter. Er det rigtigt, Sofie? Så var ham fiskeren nede på havnen der ikke med. Hvor kan du være sikker på det, Amalie? Jo, fordi den anden dag, da jeg skulle en tur ned langs med Køge Havn. Hvad laver du nu? Altså, nu kan du da ikke finde ud af det, for hvad side er du nu på? Jamen, det ved jeg da heller ikke. Nej. Nu går der kluder i det. Ja, det gør der, men det er jo så ikke første gang. Nej. Nej, altså man kan ikke regne med dig, Sofie. Du skal altså passe på. Du er ved at være for gammel. Ja, jeg stopper nok. Ja. Nå. Jamen, det var det, jeg ville fortælle dig om det med ham. fiskeren. Ja. Nede på Køgehavn. Der er jo så dejligt nede ved Køgehavn. Hvor er det dog blevet pænt dernede alt sammen snart. Har du været på tøjboden? Ja, der får man da nogle gode pilsner nede. Ja. Nå, men det var det, jeg ville fortælle dig om ham, fiskeren der. Han stod og fiskede, og så var han faldet i søvn. Så gik jeg hen og prikkede til ham og sagde, du fisker, du sover, og du har bid. Så vågnede han op, og så sagde han, kunne du ikke hive snøren ind for mig og tage fisken af? Gjorde du det? Ja, det gjorde jeg da. Nå, men da jeg så havde gjort det, så sagde han til mig, kan du så ikke lige sætte ny mading på og smide snøren ud igen? Gjorde du det? Ja, det gjorde jeg da. Men så sagde jeg altså også til ham, en så doven mand, han skulle altså have en søn til at hjælpe sig. Ved du, hvad han så svarede? Nej. Hvor fanden finder jeg en gravid kvinde? Ja. Nå, men det der med, gjorde du så det? Hvor står det? Jamen, Amalie, det står sgu ikke steder. Jeg siger det jo bare for at bære din historie lidt op. Nå, så men kan nu jeg skal jeg nok holde mig til teksten. Ja, det for synes jeg skal altså sige, også. hvor ser du i grunden trist ud? Ja. Jeg er altså også ked af det, Sofie. For i forrige måned, der vandt jeg arvede jeg 2 millioner efter min onkel. I sidste måned arvede jeg 1 million efter min tante. Jamen, det kan du da ikke være ked af. Jo, det er jeg, Sofie. For i den måned har jeg slet ikke arvet noget. Så er jeg ked af det. Ja. Nå, men nu skal vi ikke stå her og være ked af det mere, Sofie. Ved du, hvad vi to nu skal? Nej. Nu skal vi over i Køge Boldklub. Og op hos Niels i restaurationen og have flæskesteg med sprød svær. Har du lyst til at gå med? Ved du hvad? Du springer sgu i teksten hele tiden. Jamen altså, jeg kan ikke forstå det, Amalie. Der står her. Kan du se, hvad der står?
Ja, det har jeg jo sagt. Nej, det har du jo ikke. For du laver jo rav i den for mig, ikke? Nå. Der står jo til det er dig, det, jeg siger, du du skal bliver for hvile gammel. dig til i morgen, hvor jeg skal over på Køge Stadion. Og så er det, jeg skal sige. Jamen, Det er sgu da for koldt at gå til fodbold i februar måned. Og så er det, jeg skal sige, jeg skal sgu da heller ikke til fodbold. Jeg skal over have flæskesteg med sprødsvær. Ved du hvad, jeg troede du skulle tærve dig. Det gider jeg ikke, det der. Ved du hvad? Alle de slanke kurer der. Er det ikke noget for dig? Nej, eller? det er ikke noget for mig, du. Men nu synes jeg altså, at vi skal... Skal vi gå hjem på plejehjemmet da? Ja, vi går hjem på plejehjem og hviler os, og så går vi over til Niels og spiser flæskesteg. Det gør vi. Ja, det gør vi. Jeg tror sgu, det gik udmærket. Tror du, publikum lagde mærke til, at vi stod med teksten på scenen? Ej, de så ikke en skid, kan jeg godt sige dig. Danmarks dejligste skønne ør, jeg i tilgiver mig nok, jeg har valgt. Solskinsøen i Østersøen, lidt dagligt, det bliver den nu kaldt. Bornholm, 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 din dejlige ferieø. Bornholm, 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 ved den herlige Østersø. På Bornholm er pigerne så kønne, de forlængte Nexø og Rønne. Bornholm, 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 tak for ferien, jeg glæder min ven. Bornholm, vi skal mødes igen. Danmark har for naturen fået en helt uvurderlig gevinst. Fyn og Jylland og Sjælland og Lolland og Falster og så ikke mindst Bornholm, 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 min dejlige ferieø. Bornholm, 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 det er den herlige Østersø. På Bornholm er de pigerne så kønne, de får sandvin til Nexø og Rønne. Bornholm, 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 tak for ferie, jeg glæder min ven. Bornholm, vi skal mødes igen. Herr kaptajn! Ja? Herr kaptajn! Hvornår savner den færge der til Bornholm? Den sejler lige om et kvarters tid. Og et kvarter, nå. Men synes I ikke, at vi nu, inden vi sejler, skulle vi så ikke sende en rigtig hilsen over til øen derovre med en af de rigtige gamle sange? Så skal vi jo råbe højt. Ja, det skal vi da. Vi tager den over fra Christiansø. Jamen, det synes jeg var en god idé. Man skulle ikke tage den der ud på flisen, Karoline. Den er fra Christiansø. Den er fin, den tager vi. Ja, den tager vi. Ud på flisen, Karoline. Jeg venter sidde stille til en tossemelodi. Ud på flisen, Karoline. Det er et refræng med både pep og peber i. Der er krudt i pusselampen, der er fut og fart og hjem. Så lad bare aldrig skæle på et egetræsparket. Ud på flisen, Karoline. Ud på flisen, Karoline, ud og skæt. Her er alt, hvad der skal være, her er alt, hvad der skal til. Her er små kulørte lamper, her er sang og her er spil. Her er søde symmetriser, her er roser i et bed. Her er små intime boer, her er kys og kærlighed. Hør nu går harmonikassen, hvem kan sidde stille nu? Og hvad enten du nu hedder, Josefine lille nu. Eller Putte, eller Lise, eller Frøken, eller Nord. Ja, så kommer jeg for dig med disse her sensorer. Ud på flisen, Karoline. Ja, hvem kan sidde stille til en tossemelodi? Ud på flisen, Karoline. Det er et refræng med både pep og peber i. Her er krudt i pusselampen, her er fut og fart og hjem. Så der bare andre sjæle på en
sikke dejlig melodi. Sikke rytme, sikke tak, og sikke sjæl du lægger i. Sikke sjove, skænske blikke, du er sød som marcipan. Ja, jeg tror, du er en rigtig lille hjerteflyvermand. Jeg skal plukke dig en rose, vi skal sidde ved et bord. Vi skal nippe til de køer, jeg skal viske ømme ord om kærlighed. Men du må vente lidt, min ven, for nu kommer den, nu kommer den, nu kommer den igen. Ja, ude på flisen Karoline. Hvem kan sidde stille til en tosset melodi? Ude på flisen Karoline. Det er et refræn med både hjælp og peber i. Der er flødt på puskerampen, der er fuldt og fart og net. Så der andre bare sjæle på en lille træspaket. Ud på flisen Karoline. Ud på flisen Karoline, ud og spæt. Ud på flisen Karoline, ud og spæt. Hey! Pigerne kommer derovre og vender